Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Støvsugeren. Rundt om hjørnet, i ro og mag, laver Bing og Flop et værre rod i dag. En dejlig kop kaffe. Det gør ikke noget, Bing. Du var bare en lille klumpe dumpe. Vi lader bare fugtighedsfrøen suge det op. Fugtighedsfrøen! Se lige, hvor tørstig fugtighedsfrøen er. Ja, nemlig. Så. Nu skal jeg have min dejlige kop kaffe. Flop, jeg spilder over det hele. Det gør ikke noget, Bing. Du var bare en klumpe dumpe igen. Fugtighedsfrøen kan virkelig godt lide det. Fugtighedsfrøen er altid tørst. Flop, æsken med morgenmad væltede. Det gjorde den også. Måske skal vi aftale, at din bil kun kører nede på gulvet, Bing. Ja, for så vælter den heller ikke morgenmadsæsken. Tror du, at fugtighedsfrøen kan drikke morgenmaden? Fjollet, Flop. Fugtighedsfrøen spiser da morgenmad. Se! Jeg tror altså ikke, at fugtighedsfrøen kan spise morgenmaden. Men hvem tror du så kan? Jeg kan spise den. Men du spiser jo ikke nede på gulvet. Men jeg tror, jeg kender en, der spiser på gulvet. Jeg ved det! Støvsugeren! Ja! Yeah. Lad os finde støvsugeren frem. Støvsuger, vågn op. Støvsuger, vi har noget dejligt mad til dig. Det er så lækkert. Maden ligger på gulvet. Halløjse, støvsuger. Halløj. Kunne du tænke dig noget morgenmad? Ja, tak. Det vil han gerne. Det var da heldigt. Må jeg godt støvsuge, Flop? Selvfølgelig, Bing. Er du klar til, at jeg tænder støvsugeren? Yep. Okay. Kør. Han er nok rigtig sulten. Nice. Du glemte noget derovre, Bing. Ja. Og der er også noget derovre, Bing. Ja, og noget der. Er du færdig? Der mangler lidt. Okay. Flop, du skal stoppe den. Ja. Hvad er der galt, Bing? Støvsugeren, den har spist min bil. Har støvsugeren spist din bil? Støvsuger, hvor er min bil? Jeg vil have min bil tilbage. Tja, lad os se, om vi kan få den tilbage igen. Hvordan? Jeg kan lukke støvsugeren op, og så ser jeg, om jeg kan finde din bil i hans mave. Gør det ondt på ham? Nej, det gør ikke ondt på støvsugeren. Han har en låge. Hvad en låge? Det er den her lille dør, som gør, at vi kan kigge ind i støvsugerens mave. Det er okay. Du kan bare stille dig derover. Det kommer nok til at støve lidt. Så gør vi det. Hvor er den? Aha! Der var du røget hen. Se! Det er da ikke min bil. Her skal du se. Det er min bil. Hvorfor spiste støvsugeren min bil, Flop? Det var nok et uheld, at støvsugeren spiste den. Den var en klumpe dumpe. Støvsuger,
Man må ikke spise biler, så får man ondt i maven. Jeg tror, støvsugeren trænger til en lur, nu hvor han både har spist morgenmaden og din bil. Okay. Farvel, støvsuger. Farvel. Nu er jeg blevet helt søvnig. Man må ikke spise biler. Okay. Lige præcis. Og nu skal jeg... Det gør ikke noget, Flop. Du er bare lige en klumpedumpe. Yep, jeg var bare en klumpedumpe. Støvsugeren skal nok spise det. Selvfølgelig. Nu må du ikke være fræk og spise min bil, støvsuger. Okay. Ja, nemlig. Vil du trykke på knappen, Bing? Yep. Okay. Kør. Vox. Mange tak, Bing. Så. Og nu har jeg vist fortjent den dejlige kop kaffe. Kan du sige tak til Flop for den dejlige kaffe? Mange tak, Flop. Hej. Jeg kom til at smide morgenmad på gulvet. Hov. Så jeg hjalp Flop med at ordne det, og støvsugeren spiste det hele. Mums. Men støvsugeren kom til at spise min bil, og så kunne jeg ikke få den tilbage. Men Flop kunne få min bil ud af støvsugerens mave. Og det måtte jeg ikke gøre, for støvsugeren kører på strøm. Det er okay at være en klumpedumpe, men man skal være meget forsigtig, når man rydder op. At være en klumpedumpe, det er en ting for Bing. Og vi rydder selv op. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Så er det mig. Rundt om hjørnet i ro og mag, sker der noget nyt for Bing i dag. Se! Wow! Den er ny. Selvfølgelig. Kom nu, Bing. Vi skal den her vej. Se lige mig. Jeg så dig. Hoppeti så dig også. Kom nu, Bing. Bing! Det bevæger så meget. Så du mig lige, Flop? Yep. Vi så dig. Pando. Kom herop, Bing. Den er meget vakkelvogn. Så du mig lige, hva, Flop? Ja da. Går det okay deroppe, Bing? Yep. Jeg er okay. Wow. Prøv lige at se rutsjebanen, Bing. Prøv lige at se mig. Jeg rutsjer ned! Så er det min tur! Flop! Hvad er der galt, Bing? Den er meget stejl! Rutsjer du ned af den?
Den er alt for stejl. Jeg kan ikke lide det. Okay. Skal jeg komme op til dig? Yep. Kan du tage hoppe til mad? Yep. Vi er allerede på vej. Rutsjebanen er sjov. Vil du ikke prøve den, Bing? Jeg rutsjer ned! Flot! Så er vi her, Bing. Den er meget vakkelvogn, Flop. Ja, den er vakkelvogn. Se lige mig! Nu kravler jeg op! Hoppeti! Nå, du klarede trapperne. Mm. Og du klarede vippetunnelen. Yep. Og så det der store rebnet. Og den vakkelvårende bro. Yep. Så hvad mangler du så? Rutsjebanen. Men den er altså alt for stejl. Ja, den er meget stejl. Wow! Hej, Bing. Er det ikke sjovt? Bing? Mm. Hvad siger du til, at vi ser Pando rutsje ned en gang mere? Så ved vi, hvad vi skal gøre, når det er vores tur. Mm. Pando? Yep. Kan du vise os, hvordan man rutsjer? Der er ikke noget at være bange for, Flop. Man skal bare gøre sådan her. Jeg rutsjer ned! Wow! Det ser ellers sjovt ud. Tror du, det er bedre, hvis jeg rutsjer først? Men så er du jo ikke heroppe. Nå ja, okay. Hvad nu, hvis Hobbiti rutsjer først? Okay. Kom nu, Bing. Hobbiti rutsjer først, Pando. Så griber jeg ham. Er du klar, Hobbiti? Ja. Se lige mig. Jeg rutsjer ned. Hobbiti. Juhu, Hobbiti! Han kunne godt lide det. Ja, nemlig. Så er det din tur, Bing. Du kan sagtens, Bing. Se lige mig, Flop. Jeg rutsjer ned! Okay. Jeg rutsjer ned. Så du mig lige, Flop? Så du mig? Ja, jeg så dig. Du klarede det flot, Bing Kanin. Yay! Lad os prøve en gang til. Kom så, Bing. Pando og jeg fandt en ny legeplads i parken. Og der var et klatrenet, og en vippetunnel, og en vakkelvognbro. Og det var sjovt. Og så var der en meget stejl rutsjebane. Og det var altså uhyggeligt. Så Pando viste, hvad man skulle. Og så rutsjede Hobbiti til først. Hvis du er bange for at gøre noget, så kan du se en anden gøre det først. Og hvis de kan lide det, så kan du måske også lide det. Rutsjebaner, det er en ting for Bing. Lad os prøve en gang til!